Hej skorpion! Så blev det april og maj måned, og den her video er til skorpion, sol, måne og ascendant. Jeg vil opfordre dig til at gå ned i teksten her under videoen og finde din udregner til din måne og ascendant video. Det er altså også her, du ser, hvad det er for nogle kort, jeg har brugt og meget andet. Så smid ikke dig selv fra at læse teksten. Når det er sagt, så synes jeg bare, at vi skal komme i gang, og den her video bliver lidt anderledes, fordi at, der er altså budskaber for 2 måneder, altså for april og maj måneds energi for dig. Og vi starter altså med energien, månen, og, og jeg har brugt flere forskellige sæt kort, men du får altså månen gange 2. Månen taler om, om skyggesider. Og det taler i høj grad om, at noget, som har været fordækt i en længere periode, kommer op i lyset. Og det kan altså godt være lidt svært for dig at forholde dig til. Men jeg oplever, der er rigtig meget læring til dig, kære skorpion, her i april og maj måned. Og det kan måske godt føles en lille smule ensomt at sidde alene i månens skær. Men det giver dig noget perspektiv, og det giver dig også noget nyt at arbejde med, særligt hvis du er villig til at kigge ind bag tæppet, ind i dine egne skygger. Fordi skyggerne larmer altså lidt her i april, maj måned. Når det er sagt, så handler det hovedsageligt omkring en følelsesmæssig relation. De to bærere taler om en sjælerelation, så det kan være, at der er nogle udfordringer i dit ægteskab, i dit venskab, i din relation til din arbejdskollega eller gode ven, veninde. Der er i hvert fald noget på et følelsesmæssigt plan, som kræver din opmærksomhed. Og for at vi kan skabe balance i de her energier, så kræver det altså, at du får pudset brillerne, skulle jeg til at sige, og får skudt lidt mere indad i forhold til at få kigget på, hvilke muligheder har du i den givende situation for at bringe lidt ekstra kulør over situationen. Jeg oplever, at det godt kan være lidt i de tunge energier, netop fordi, at de 8 svær dukker op, og at du er lidt panikangst eller panikken omkring den her situation. Du ved ikke helt, hvordan du skal gribe det an, og det virker som om, at du lidt har mistet fatningen. Men ro på, kære skorpion. Jeg ser altså, at alt kommer til at løse sig godt. Det, der er væsentligt, det er, at du ikke lader dit ego trampe andre følelser henover. At du kommer til at træde andres på det er da godt nok svært at sige. Der er i hvert fald noget omkring kommunikationen, som godt kan blive bedre. Så jeg har altså også lyst til at sige, tænk dig om, før du taler. Fordi du kan have hurtigt kludret i det, ligesom jeg lige gjorde lige før. Og det kan altså skabe misforståelser, som kan gøre situationen værre. Når det er sagt, så handler det altså i høj grad om at anskue den her givende situation, du befinder dig i, lidt en ny vinkel af. Fordi det er dig, der sidder inde med den store viden her. Og det kan godt være, at det er dig, der befinder dig lidt i mørket på nuværende tidspunkt. Men månen skinner altså på dig igennem den her sky og giver dig evnen til at finde herligheden, passionen og lidenskaben frem. Så lige nu er det altså utrolig vigtigt, at du bruger dine menneskelige egenskaber og dine evner til at tale, dine evner til at kommunikere og formidle, for at du kan få et positivt udfald af den her situation. Altså jeg vil altså sige, at der er overordnet, at en situation går fra kaos
Det samme. Fra at dig og din partner, dig og din veninde, kammerat, eller hvem det er, du er i en eller anden form for konflikt med, at I altså får løst trådene. Det, der i hvert fald er alt afgørende her, det er, at du ikke kommer til at finde din stædighed frem og din spydighed, for du kan godt have en tendens til at være den, der graver alt det gamle op til overfladen igen. Så hvis du husker at kigge nuanceret på situationen og husker, at der er to til dans, to til at føre en vals, og to til, at man ligesom kan få det her til at fungere, så er der altså god mulighed for, at du kan opløfte situationen og rent faktisk redde det, der er tilbage. Bærernes dronning taler i høj grad om at fylde bæret igen. Så der er altså noget, der er tomt. Der er en anden form for misforståelse. Noget, der er blevet drænet. Det kan være dig, men det kan også være modparten, der føler sig energiforladt og drænet. Og der er altså, det kræver altså noget nytænkning for, at du kan få energien til at vende. Men jeg ser altså, at det er en mulighed. Netop også fordi, at lykkehjulet kommer med den her transformation. Vi har, troldmanden, som i høj grad får hjulene til at spænde til din fordel. Men det er kun til din fordel, hvis det er sådan, at du lægger egoet lidt til side og bliver lidt mere lyttende til de sagte ord og særligt det følelsesmæssige plan. Det er i hvert fald her, det er i hvert fald her, at magien vil ske, og at forandringen vil tage fat. Verdenskortet, som dukker op her, taler om nyt perspektiv og nye veje, nye muligheder. Så det er altså noget med også at anskue den her begivenhed eller den her situation lidt fra et andet perspektiv. Der er mange løsninger. Spørgsmålet er bare, om de løsninger, der er oppe på tapetet, om det er de rigtige. Men der er i hvert fald tale om kommunikation, og det her med at vende tingene lidt på hovedet, for den her forandring kan finde sted. Hvad bør du være opmærksom på? Det er motivationskortet, du får. Bed om vejledning til, hvordan du øger din entusiasme for folk og for at få fokus på dette projekt. Så helt overordnet handler det altså om at bede universet om hjælp og guidance til, hvordan håndterer du den her givne situation. Du får de 7 mønter, og det er den der følelse af, at lige nu kigger alle på dig og peger fingre af dig. Der er altså mulighed for at få den her lidt dystre situation vendt til noget positivt, men det kræver altså, at du er villig til at kigge på nogle andre løsninger, end du har gjort tidligere. Men til gengæld så ser jeg altså, at lyset kommer din retning, og at løsningerne kommer din retning. Budskab fra dit højere selv, jamen så får du de 8 bærer, den der følelse af, at du er lidt ude i ingenmandsland lige nu, og du føler dig lidt såret og lidt et usikkert sted. Til gengæld dukker de 4 stave op, som forsikrer dig om, at der er altså mulighed for at skabe en forening her, og skabe en form for balance og harmoni. Men det kræver altså, at du giver lidt slip på dine egne overbevisninger, og åbner dig for andre muligheder. Når jeg kigger på et godt råd til dig, så får du de 2 stave efterfulgt af stavenes S. Så helt overordnet er der altså nogle valg, nogle beslutninger, der skal tages på et følelsesmæssigt plan. Og det er dig, der bestemmer, hvilken retning det går. Om det er en done deal, om den her relation er slut, eller om den her relation skal pusses af, men ses fra en anden vinkel. Den nye begyndelse ligger der i hvert fald. Og når det er sagt, så handler det hele om, at
at du ikke altid skal have det førende ord, og at det er en god idé at slippe kontrollen lidt. Fordi lige nu er kontrollen det, der har ført dig ind i skyggen til at starte med. Så sidst, men ikke mindst. Sidst, men ikke mindst, så får du englekortet. Det nærmer sig. Giv tid, du vil se det. Så det kan godt være, at du ikke er helt klar over, hvad du skal gøre lige nu, men inden du går ind i juni måned, så vil du altså få en form for forløsning omkring den her situation. Og det vil altså skabe noget mere balance i dit liv. Lige nu der er du altså lidt på en wobbly periode, en tømmerflåde, hvor du kan vælge at blive tør og sikker, eller du kan risikere at falde i vandet. Det hele er afhængigt af, hvordan at du vælger at gribe hele den her situation an. Så kære skorpion, det var simpelthen budskabet til dig her for april og maj måned. Tusind tak, fordi du så med. Tak, fordi du deler, liker og kommenterer mit opslag. Det gør mig så glad. Smid mig endelig en kommentar i kommentarfeltet herunder og fortæl, om videoen resonerede på dig. Og så ses vi i næste måned til en ny læsning. Kan man have det godt? Hej.